Hvor skal vi hen? Vi skal ned og hente flasker, vi skal ned og det er lønningsdag i dag. 2000 og sådan noget måske. Der har jeg råd til at købe det. Jo, så er vi i opgang igen med det store Echo. Daylight Center. Næssepols. Faktor Q-panten. Brian Ryder forever. Nå, nu går vi rundt her igen på Frederiksberg. Endnu en gamer night, fordi i morgen skal jeg til Hong Kong. Og jeg skal bo hos Gregory Law, som er en hongkongianer, der går i 9. Jeg skal så gå i klasse med ham i et stykke tid. Og så kommer vi hjem. Der er godt lidt godt med. Og så når jeg kommer hjem, så tager jeg en anden asiater med hjem, eller en hongkongianer, eller hvad det hedder. Han hedder Felix Poole. Han er lige fyldt 13 her til, hvad hedder det, nytårsaftensdag, så jeg er sådan næsten 4 år ældre end ham. Så skal vi lave en gamer night med ham. Måske en upcoming video. Det ved vi ikke. Det kommer an på ham. Han har tilladet til sine forældre til at gøre det. Fordi han er ikke myndig endnu, jo. Men jeg heller ikke er. Åbenbart så virker automaten ikke, men nu får vi nogen til at åbne den først og få den til at virke. Fordi jeg er medarbejdere hernede måske. Ja, det bliver jeg i hvert fald. Jo, nu har vi fået handlet vores shizzle ind. Vi har købt noget panje. Vi har købt noget andet lort. Og nu kan vi ud på Le Balconi og poplortet. Tag en tår. Fucking tag vindertårnen. Er det god panje? Stik mig den panje, mand. Okay. Fuck, hvor jeg elsker det her lort. Den er på. Det var tandpasta. Tandpasta eller blåbær? Det er nok den bedste. Jeg kender dem ikke, jo. Jeg kender dem ikke. Tandpasta smager bare V6 bubblegum. Og det smager blåbær. Fik du blåbær? Det var så fik du en god. Ja, tak. Din tur. Nej, bussemand. Bussemand. Nej, det er tandpasta. Det er bussemand. Det er bussemand. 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 Du må godt drikke noget efter du har slut. Men det er en vild oplevelse. Der var sker overstået. Og prøv at hånd på mig lidt. Hånd på mig lidt. Nå. Okay, kør. Ej, Det bræk. Ej. Det var det var ikke fordi, at sidst jeg fik den her var juleaften, og der smagte den spaghetti med kødsovsen opkast, og det, jeg håber ikke, at der spise det. Det kan vi bare. Er der ikke noget sukker, eller hvad? Er de ikke engang søde? De er bare søde. De smager bare lort. Så var det ej, jeg har sluttet, men det så bag til tanden. Fuck, det lugter. Nej, Willy. Det er virkelig. Første runde. alle har glad. Hundemad. Hvad er den brun? Det er i hvert fald en af de værste. Det er lige Bausi. Eller chokolade. Som Flemming Svendsen han sagde. Er det Bausi? Det sidder stadig. Er det Bausi? Ej, Er det hundemad? Hvordan vil her være Miki? Han skal leve det der hver dag. Jeg forstår bedre, at han også med mad. hvor er det klart? Det er sindssygt ulækkert. Det er helt vildt. Ej, hvor er det nederen. Ej, hvor slap nu af. Jesus Christ, come with me, man. You gotta help me in this svære stund. Ej, hvor smager det klart. Eller nej! Men det skulle rådlægge, Jacob. Det kan det kan være pop. Det kan blive popcorn med smør. Ja, dog. Men det smager En med den. Surt. Hvad? Surt? Surt op. Surt, mand. Surt. Jeg kan ikke få den ned. Velkommen til at spille du, Markus. Vis det sådan. Ej, hvor er du dum. Hvor er det nederen, at du åd det der. Doomsday.
Sjov busmand. Røv. Jeg gider ikke. Det er sådan en støveksplosion, mand. Det smager Ja, spænd bare selv, så er det. Det smager støv og er det her støv? Juicy pear og booger. Juicy pear. Altså ikke at jeg ved, hvordan en busmand smager, men Jeg har virkelig kvalmet allerede, mand. så er det også god. Er den god? Du var støvbutikken røg i ens næse og mund, og man bare Ja, vi har jo ikke noget elektricitet inde i barn, så det er det, jeg gør. Snup dit bare. Det skulle Ej, ikke. hvor Nej, er der så stadig noget fast i tænderne? Chicken shit. Hvad er jeg tykket? Ikke være chicken, man skal have en tykke. Jeg har tykket på den, det er ikke, nej, det er ikke busmand jo. Kokos eller vådserviet i børnerøv? Det smager meget sølvagtigt, det der børnerøv. Enten så er jeg et klamt menneske, eller så var det den æder med kokos. Var det kokos? Ja, jamen, det smager sådan lidt lort. Selvom begge var skal. Godt, ja. Græs. Det kan ikke være godt. Græs smager ikke godt, Martin. Nej, græs det smager også styrt. Er det græs? Obey the Valves. Nej, jeg ligger ikke længe. Jeg har haft bræk. Ej, hvis du har fået din menstruation lige pludselig. Der kom menstruation. Jeg har fået den her smag for. Ej, hvor nederen. Hvor nederen, mand. Fy for satan, mand. Han sidder bare der. Han sidder bare og hygger med mig. Kan du godt lige brække ind i hele munden? Må duft. Tænk, hvad jeg sagde. Kan du lukke kødsovnen? Ej, det er klart, mand. Så bare det godt, mand. Det er bræk. Ej, du skal experience det, jeg lige har oplevet. Det er så by the way 3 bræk til Jakob, 3 til Markus og 3 til mig selv. Klam som den der. Jeg prøver at give. Nu er jeg helt seriøs. Chicken. Nu gør det. Jykke skrev lige inden du sidder i stilen. Jeg tror, han skrev, jeg følger med på livestream. Prøv at lugte din egen ånd. Lugte din egen ånd. Prøv at lugte din egen ånd. Du skal selv udvikle sig. Husker jeg dig, mand? Ellers spytte den ud og tage. Den udvikler sig. Det gør den nemlig. Det er sindssygt, at den kun være. Det er kraftigt. Altså, de har fået græs. Kun siger. Ej, Ej, nu bliver det stopper. Ja, det er en hurtigt. Yes! Yes! Jeg tager en pistol. Og det skal nok ikke ligge der. nej, det lugter helt lort. Fucking hundemad! By the way, skal det lige fortælle, at det her det er en hjemmelavet Bean Boozled-plade. Af selveste Markus vegne. Eller SNB Incorporated. Og så til de andre serier. Da han var så sjov, og mistede den lille plade. Jeg tager den. Det er for satan, mand. Jeg fik chokolade. What an ending of this incredible movie. Sygt. By the way, chokoladesmag. Det er rigtig Det var SNB's Bean Boozled featuring sagde hun også i går. Onkel Jakob eller Gonzo-kokken. Håber I kunne lide videoen. Hvis I vil se mere, så like og del. Og husk at subscribing. Så remember to stay shiny. Hold lige min telefon, så gør sådan her.